Marie tænkte, hvor godt den grønne kjole ville klæde hendes mor, når hun kom af med maven og blev sig selv igen. Marie fik lyst til at rive kjolen af mormoren og gemme den bag strømperne i kommodeskuffen, og så gå ind til sin mor, når ungen var kommet, og give hende kjolen på, inden hun stod op af sengen. Marie åbnede havelågen for sin mormor. Kaprifolien hang over dem med sin grønhvide duft, og sivene duvede i vinden. Kan Eder måske give den kjole til mor, når ungen er født, spurgte Marie. Dyr for unger, mennesker for børn, sagde mormoren. Marie havde lyst til at sige, at det ikke var noget svar, men tænkte, det nok var bedst at holde mund. De kom ind i køkkenet, hvor moren havde dækket bordet med den hvide broderede dug, hun havde fået af sin faster i bryllupsgave. Kai havde slæbt vand ind fra pumpen og ved at sætte kedlen over på komfuret. Faren sad i lænestolen i hjørnet bag ved komfuret og læste i Socialdemokraten. Velkommen, sagde moren. Jeg håber, de har haft en behagelig rejse. Vi har gået den halve dag, vridsede mormoren. Det kan vel aldrig være behageligt. Apostlene gik på deres fødder, sagde faren, men du tænker vel bare på at varme din røv. Tal ikke sådan til mor, sagde moren. De skal ikke tage dem med ham, sagde hun til moren. Han er nervøs over, hvad der foregår i Tyskland. Hvem vil ikke være nervøs, sagde faren. Hitler får mere magt for hver dag, der går. Krig bliver der vel ikke, sagde moren. Kai, ræk din mormor vaskefadet. Kai hældte det varme vand fra kedlen over i vaskefadet, hængte det broderede håndklæde, som sjældent blev brugt, over sin underarm og stillede sig foran mormoren som et vaskestativ med et fjoget udtryk i ansigtet. Du ligner tjeneren fra kroen, grinede Marie. Mormoren trak sine handsker af og lagde dem på hylden ved siden af Bibelen. Så dyppede hun hænderne i vandet og lod dem ligge. Det var som om hun glemte alt omkring sig. Marie fulgte mormorens blik. Hen over bordet, hen over Socialdemokraten og farens mørke hår hen til væggen, ind i maleriet af kartoffelhøsterne. Marie fik fornemmelsen af, at kvinderne på maleriet om et øjeblik ville se op og møde mormorens blik og spørge, hvad hun glodede på. Hvad er det for en obskønitet, sagde mormoren. Det er noget, Karl har købt, sagde moren. Folkets skønhed, sagde faren. Det har du vel ikke forstand på. Mormoren stod stadig med hænderne i vandfadet. Kajs arme begyndte at ryste. Sådan en grovhed kan jeg ikke være under tag med, sagde mormoren. Marie, bær billedet op i soveværelset, sagde moren. Marie trak en stol hen til væggen, så hun kunne nå op til snoren, billedet hang i. Faren rejste sig og smed avisen på gulvet. Kai tabte vandfadet, og vandet sprøjtede ud over mormorens grønne kjole, så det så ud, som om der kom solskyggepletter på stoffet. Mormorens hånd for frem og stak Kai en lussing. Faren gik 3 lange skridt over til maleriet. Han lagde kinden ind mod lærredet og kyssede den ene af kvinderne på den sortklædte struttende bagdel. Så løftede han billedet ned fra krogen og gav det til Marie. Hæng det ud til Emma, sagde han. Hun er det kvindfolk her, der har mest forstand på det. Jeg kan godt lide det, sagde Marie. Marie, sagde hendes mor, og Marie sagde ikke mere, men bar maleriet hen til den blå køkkendør, som Kai åbnede for hende. Hun fortsatte hen til stallen i skellet ind til Knudsens. Hun holdt maleriet under armen, mens hun åbnede stalddøren med højre hånd og fik sig skubbet ind i den skarpe, varme lugt af pis og rådnende hø. Emma og Kos brede skikkelser bevægede sig som bløde skygger i mørket. En af køerne gumlede på noget, den anden gik et par skridt frem og tilbage. Marie lod fingrene glide hen over den ru staldvæg, til de stødte på et søm. Hun strøg med hånden i en cirkel omkring sømmet og kunne mærke, at der var frit omkring det. Hun fik hængt maleriet op på snoren, mens de 2 dyr langsomt fik form. Hun kunne se omridset af Emmas hoved og skæret fra den hvide blis, hun havde i panden. Marie klappede koen på hovedet og lagde hånden om den fugtige mule. Nyd det, hviskede hun. Hun kyssede Emmas blis og gik tilbage i den friske, aftenblomstrende luft i haven. Inde i køkkenet sad de rundt om bordet med foldede hænder. Jeg skal nok overtage malkningen, mor, sagde Marie. Det er på tide, du gør nytte, sagde faren. Moren indledte bordbønnen. Du åbner din hånd og mætter alt levende med velsignelse. Herre, velsign os og disse gaver.